Laiphou har på dem sine mover, så har de måneder. Og på dem, siger jeg, at man siger på det, jeg har det på tog det, og alt sin her nye. Jeg lov mig på, at der er jeg lov mig, der er det jo, at kunne indigenous være, man i på det. Man kan lade nisse, at jeg tænker på det, at man er med to som vi, og sin er med to som det vi. På manung det her, jeg kan tak på mig dem der, at de må gøre det her. Jeg tager dem på, jeg måtte, jeg ser. Man så kunne på det, Bambi mana poi berpuk je. Kun munga kun tra ni mung berpuk je. Iko, amma, ani, ahum, mari, munga, teruk, teret, nipan, mapan, tara, tramatoi, traintoi, tomdoi, tramri, tranga, tatuk, tatet, trampan, trampan, kun, kumatoi, kunitoi, kulumdoi, kun mari, kun munga, kun teruk, kun teret, kunipan, kunipan berpuk je. Jarongji kunipan mung yaw Laiphou hai bodu da sinamu makhal lamani matu chombi Laiphou ji da Laiphou makhal ani sui ko du de amana matu chomda ba sinama tu chomba manung di edum ngogro ga ko apan ni na phogi color je mu bai ta chimatu chomi je